Goddag. Vi skal bevise distformlen, som er den, der står her. Og det går ud på at finde afstanden fra et punkt til en linje i koordinatsystem. Og sætningen ser sådan her ud. Længden af ax1 plus by1 plus c over kvadratrodet af a i anden plus b i anden. Her er det, vi gerne skulle nå frem til. Og til det får vi brug for nogle hjælpeting, som er den her projektionsformel, som vi kender. Ved projektion af vektor b på vektor a, der er formlen sådan her. Og så skal vi også bruge et udtryk for c, udtryk ved hjælp af linjens ligning, som står der. Kan man se det? Ja. Hvor vi har linjens ligning, ax 0 plus b 0 plus c er lige 0, hvor vi isolerer c, så c er lige minus x minus ax 0 minus b lige 0. Ja. Og så har vi også lige den her, som er længden af en vektor, som er givet ved den ene koordinat i anden plus den anden koordinat i anden, og så kvadratrodet med det. Ja. Okay. Vi har vores linje L, som går her, og ligningen for den, det der vi ser heroppe, ax 0 plus b 0 plus c er lige 0. Og det hedder den, fordi vi her har indfanget hjælpepunkt P0, som er x0, y0. Og da det ligger på linjen, så kan vi udnytte de koordinater til at opskrive linjen. Så har vi vores punkt herude, P, x1, y1, som ligger der. Og det vi så er ude på, det er at bestemme afstanden fra linjen ud til det her punkt. Og til det har vi tegnet en normalvektor for L, som går her. Normalvektor a plus b. Og så har vi også tegnet den her hjælpevektor fra P0 til P, det vil sige vektor P0P. Og den vektor, den parallelt beskriver vi så heroppe og ligge. Og når den så ligger her, så kan vi udnytte, at hvis vi projekterer den vektor P0P ned på normalvektoren, så vil det lige præcis svare til den afstand der fra linjen til punktet. Så det er det, vi skal bevise. Det er det, der ligger i den her form. Det gør vi med hjælp fra den her formel, hvor vi skal projektere P0P ned, så det ligger på vektor L, vores normalvektor. Og det gør vi ved at sige P0 og P vektoren over vores normalvektor, eller projiceret på vores normalvektor, lige med. Her får vi så P0 P prikket med vores normalvektor over længden af vores normalvektor anden ganget med vores normalvektor. Ja. Når vi kigger på det her, så kan vi se, at den her og den her, det går ud med hinanden. Så vi kommer til at hedde P0, P prikket med vektor L, og der skal også blive vektor her, over længden af vektor L. Godt. Nu kan vi sætte vores produkter i. Den sidste lille ting, det er, vi sætter lige vores produkter. Så kommer den til at hedde P0, der den hedder x1 minus x0 over y1 minus y0 ganget med vores normalvektor, som er ab, over længden af ab. Ikke.
nu kan vi se her. Nu har vi noget her, der kan laves op. Vi har et produkt her, der hedder længden af vektor A over B. Det er det, der står her også. Så vi kan sætte det her ind i stedet for. Vi siger kvadratroden af A anden plus B i anden. Ja. Godt. Nu er vi har sat det her ind i stedet for længden af vores normale vektor. Så prøver vi at prikke det ud. Og det gør vi ved, at vi siger, kommer til at hedde A. A over, undskyld, 0, så der kommer til at stå A gange, parentes, xz minus x 0, plus B gange med parentes y1 minus y0. Lige præcis. Over vores kvadratroden af A i anden plus B i anden. Yes. Men nu skal vi så lige i gang med parenteserne ud. Og det gør vi sådan her. Så siger vi A x1 minus A x 0 plus B y1 minus B y 0. Du kan ikke se en skid. Jo, du skal bare flytte dit fede korpus. Godt. Ja tak. Og så over det samme A i anden plus B i anden. Og for så få det her udtryk til at ligne det her op, så tager vi minus AX0 og minus B0, som vi kan se heroppe, som er lige med C. Og så fjerner vi dem, og så skriver vi plus C i stedet for. Det gør vi her. Hvorfor det? Meget er det rigtigt. Og så er beviset færdigt, men ikke helt endnu. For at understrege, at det er numeriske værdier, så bliver vi nødt til at have nogle længdestreger på de steder, hvor det er numeriske værdier, vi snakker om. Som her og her. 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 Og til sidst her. Yes. Nå. Ja. Yes. Det er blevet streget ud. Sådan.